og velkommen til dansemusikken. Velkommen til Radio Jazz. Welcome to Radio Jazz Copenhagen. God aften og rigtig hjertelig velkommen til. Vi er tilbage. Nu er det på 28. sæson. Vi er her på jazzmusikkens hæderkronede platform for Østerbro, sender live musik igen og gæster og alt muligt andet. Det er nyt om jazzscenen. Jeg hedder Christian Rude Nielsen, og i teknikken har vi Michael Desokøj. Vi har jo haft de sidste par måneder med en del sommerferieprogrammer, live-transmissioner og jazzfestival, og det har mine kollegaer lavet så fint. Men nu er vi så tilbage med en hel række gode gæster og alle vores ordinære programmer. Og det fik mig til at tænke på vej herind, at det er næsten lidt ligesom at starte i skolen igen. Er der kommet nye i klassen? Er der sket noget nyt? Er der kommet nogle nye piger på skolen? Og det var der jo dengang. Det var der. Nogle, der så godt ud og sådan noget. Så man koldstarter, men alligevel er der noget af det, man kender. Og i aften, der har vi jo altså en masse gode gæster. Det er også gode venner af huset og familien. Deres egen selvfølgelig. Jeg kan lige fortælle, at om en god times tid, så kommer Daimi. Og det er jo også en af dem, vi husker. Det er faktisk 54 år siden, Daimi indspillede sin første plade. 54 år siden. Nu har hun lavet en ny, der hedder Teach Me Tonight. Det er ikke noget med aftenskoler at gøre. Det har det ikke. Men det hedder den altså. Og det er med Louisiana Jazz Band og kapelmester og arrangør. Bent Hofstrup er også med. Så får vi besøg af Thomas Fonsbæk. En bassist, der også spiller med alle. Og så den sidste time, det er så nogle af de mange nye CD'er, der er udkommet her inden for de sidste måneds tid eller to. Den tager vi en rundtur i, den er altså 23-24. Men den første gæst, der er kommet, er egentlig kendt i mange år. Ja. Ja. Den allerførste gang, jeg så dig spille, ja, det var i Viften i Rødovre. Ja. Min daværende kæreste synes, at det ville hun godt have, at vi skulle ud og se, og det gjorde vi. Og hun synes, nej, det var så ikke lige. Jeg bliver aldrig den samme efter den koncert. Og husk lov for det. Men ja. Nå, det er mange år siden. Det er mange år siden. Hvem er gæsten? Ja. Gæsten er trukket i gala i aften. Ja, i jazzgala. Maria Montiel, velkommen. Tak skal du have. Og du har travlt for tiden, men du kom lige ind forbi med, med dit jazzgala. Det bliver jo nødt til, når nu, at du ringede jo. Ja. Vi har jo som sagt kendt hinanden en del år efterhånden. Så ja, du har altid i hele landet lige, har jeg hørt dig spille. Ja, faktisk. Så, ja. Og jeg har også fået nogle gode optagelser, du har lavet til mig. Jeg har fået tilsendt og sådan noget. Ja. Så ja, selvfølgelig skulle jeg herind i dag. Ja. Og nu er altså, nu er det denne her, det gælder. Det er det nemlig. Du skal måske lige fortælle det her jazzgala. Nu er det jo ikke dig, der står for det som sådan, nej, men du er dog repræsentanten for det. Ja, i dag er jeg i hvert fald. Er du. I dag, der, det er jo altså Benjamin Koppel, som har lavet sådan et jazzgala-hold, hvor vi synger duetter med hinanden. Og det er nogle af vores favoritsange, som vi holder af alle sammen, hver for sig. Og så bliver vi også enige om, at hvad vi skal synge sammen. Men vi synger sådan på kryds og tværs. Og det vil sige, at alle er kommet med noget? Ja, alle er kommet og sagt, det her nummer vil jeg gerne synge. Kunne du tænke dig at synge det sammen med mig? Og så kan man så ligesom stå og skældes lidt om det. Ej, jeg vil hellere det nummer, jeg vil hellere det nummer. Ja. Men der er jo så mange fantastiske standarder også. Ja. Og nogle på den her plade, som det er så Søren Sko, der er med, og Bobo Moreno og Marie Karm Koppel og jeg. Og så på den her plade spiller Benjamin Koppel selvfølgelig. Og så er det Efrid Gunnarsson, som er pianist. Og som, ja, han er pianisten fra det legendariske Mesterforte. Ja. Og så Jesper Bodilsen på bas og Esben Lav fra Lilienskjold på trommer. Han har også været her, han pianisten. Det ham har jeg lavet. Meget sød islændinge, det må man sige. Ja. Og utrolig dygtig og meget underspillet på alle mulige måder. Og
Det er Benjamin Koppel jo ikke. Han er nej, nej, Benjamin, han giver den max gas. Ja. Og på en eller anden måde, så kan jeg jo egentlig faktisk ret godt lide det, at han bare gør lige præcis det, han har lyst til, på mange måder. Og man kan sige, at han spiller jo faktisk også utrolig godt, så man må sige, at det er okay. Ja, bestemt. Hvis han var halvt dårlig, ville det ikke være så godt. Nej. I hvert fald så har vi spillet nu, og det er sådan anden sæson, tror jeg, under jazzfestivalen, og så har vi været på en turné. Ja, og skal du også videre på andre steder, ikke? Ja, vi har en turné her til september, og der har vi så lavet noget tema i form af Frank Sinatra Tribute. Ja. Fordi anledningen af hans 100 års fødselsdag. Så der vi startede faktisk inde på Betty Nansen her til under jazzfestivalen. Så det vil sige, der har I alle sammen et Sinatra-nummer med, eller hvordan? Vi har alle sammen Sinatra-nummer, vi synger kun. I synger kun Sinatra til det der, altså? Ja. Spændende. Men i hvert fald den her jazzgalaplade, det er sådan, jeg tror, det er sådan en miskmask af det, vi godt kan lide hver især, og hvad vi er blevet enige om sammen, vi skal synge sammen. Og det, vi skal høre i aften, det er selvfølgelig nærliggende at tage det, du er med på. Ja, jeg, i hvert fald, jeg har taget alle de andre, der lige er røget. Ja. Men før vi ser den første i gang, så vil jeg spørge, hvordan har I så spottet publikum? Altså, hvem er det? Er det jeres... Altså, vi har haft udsolgte huse alle de steder, vi har været, faktisk. Er det jeres respektive gamle fans, eller er det nye folk? Er I noget? Jamen, det er faktisk, jeg tror, det er nye folk, og alle folk, som godt kan lide gode melodier. Ja. Og selvfølgelig også, så der er jo også en eller anden god energi, når der er fire sanger, og vi er så forskellige. Altså, man sidder ikke og tænker, det er den samme. Ja. Der kommer hele tiden en ny stemme, som vi er jo så forskellige. Det er sådan den moderne variant af det, der i gamle dage hedder Palmehave-aftener inde på Dangletære. Ja, men måske. Det kom det med alle de der gamle sangerinder og sanger, og lavede de der ting, Bjørn Tidemand. Det er dagens Palmehave. Det er det måske nok, ikke? Så. Men vi skal høre noget. Og, ja. Jamen altså, vi skal høre et nummer, som Søren Skov og jeg synger, som hedder You Send Me af Sam Cooke. Og det var faktisk jeg kom til Søren og sagde, skal vi ikke synge det nummer? Jeg synes, det er skønt. Og faktisk, så, da vi kom så i studiet, vi har jo indspillet den her liveplade i The Village. Og så viste sig, at den lå lidt for højt og sådan noget der, og så satte vi den ned. Så Søren, han har virkelig, han er kommet på arbejde, han synger ret dybt egentlig. Mm. Men jeg synes, det lyder meget skønt, fordi jeg er ret sådan lys, og han er sådan ret dyb, så det bliver sådan meget maskulin kontra feminint. Jo, men altså, I har jo en mægtig god blanding af jeres vidt forskellige stemmer og... Det må man sige. Og en gang til det, ikke? Det må man sige. Jeg var faktisk med, da I indspillede det. Ja, det var du nemlig. Yeah. Så skal vi ikke tage den? Jo, her kommer så You Sent Me. Darling, you send me. Well, darling, you send me. Well, darling, you send me. Well, honest you do, honest you do, honest you do. You thrill me. I know that you thrill me. Darling, you thrill me. Honest you do, honest you do, honest you do. At first I thought it was infatuation, but oh, it's lasted so long, and now I find myself wanting to marry you and take you home. Oh, you send me. I know that you. Darling, you send me. Well, honest you do. Honest you do. Honest you do. Oh, yes you do.
attention, but oh, it's lasted so long. And now I find myself wanting, just wanting to marry you and take you home. Oh, you send me. Well, I know that you, oh, oh, darling, you thrill me. Darling, you send me. Well, honest you do, honest you do, honest you do, oh. And you send me. Honest you do, honest you do, honest you do. Oh, oh, oh. Yes you do, baby. Yes. You sent me, tekst og musik af Sam Cooke, og det var fortolket af aftens første gæst, Maria Montell, og så i øvrigt med Søren Sko. Og det er altså denne CD, som nu er på markedet fra Cowbell Music. Den hedder Jazz Gala, og er altså optaget for et års tid siden, men det er I så ude i byerne med nu. Ja. Nu sagde du, sad vi lige og talte om, mens den spillede, du sagde, det er meget sjovt at pludselig lave noget sammen med andre. Ja. Fordi du har jo altid lavet mest altså alene, ikke? Jo. Altså. Og så med musikere selvfølgelig, men ja. Altså du har selv haft publikumskontakten, ikke? Jo, jo, lige præcis. Ja, nu står jeg ikke med helt ansvaret. Ja, ja. Det er jo det, man kan ligesom, man kan, hvis man ikke lige har noget sådan klogt at sige, så holder man sin kæft, mens andre siger noget. Så kan de andre kvejser. Ja, jo, jo, jo. Men der er vel altid en, der er sådan. Der er altid en, der er vittig. Ja, eller måske føreren for projektet, ikke? Altså en, der måske sådan overordnet, man ved, det er der, det er kapelmesteren, ja. Og det er Benjamin. Det er det nemlig. Det er ham, der. Han har førerkasketten på, og det er jo også dejligt at være med, indimellem bare være med i klassen, og så står der en skolelærer og siger noget. Præcis. Så får jeg lov til at være lidt barnlig og ikke have ansvar sådan på den måde. Og måske også have mulighed for måske at vise noget andet. Noget andet. Jamen, helt sikkert. Altså, jeg, for det første, det der med. Jeg skriver jo ting på dansk, og det har jeg altid gjort, og det der lige at synge sange på engelsk og gode sange, som er skrevet før, og en milliard andre har indsunget og sådan noget. Det giver jo, det er jo på en måde er det også ret farligt. Altså, ja, for der er nogen, der siger, når de nu laver sådan nogle fortolkninger og de der ting, så er de meget forsigtige med at høre for meget på originalen, ikke? Jo, også det. Ja. Men også det der, altså, der er altid nogen, der har en favoritkunstner, der måske har lavet en eller anden sang. Det er altså. Så det er faktisk en lidt svær opgave på en eller anden måde, men det handler jo virkelig om at være sig selv allermest. Ja, her på CD'en, der er det jo så gamle klassikere som What a Wonderful World og Misty og When I Fall in Love og Smile og Route 66 og den slags ting. Mm. Man kan så diskutere, om det er en jazzplade, det er det nok ikke, men meget smelter jo sammen i dag. Lad os få en til. Jamen, det var. Det er faktisk en sang, som jeg spurgte Bobo, om han ikke ville synge med på. Og det er en sang, som jeg sang, da jeg var 7 år. Ja, der var en historie til den, sagde jeg. Ja, lige præcis. Lad os få den. Det er den, der hedder Orange Colored Sky. Ja. Og, altså, jeg havde en musiklærer, som hed Preben Oksbøl, og en sanglærer, som hed Else Oksbøl. Og de lavede tekster om, også fra engelske jazzsange til dansk og sådan noget. Og så den her sang, de fandt ud af, at jeg var helt vild med at synge. Og ham, jeg havde ham i skolen som musiklærer. Ja. Og de fandt ud af hurtigt, at jeg sang højst inde i klassen. Og så indspillede vi den her med mig, der hedder. Den lyder sådan her. Jeg kom gående en tur. En tur langs med vandet. Og vejret for højt og ganske smukt. Smash! Bang! Af skal du have, sikke en dejlig dag. Og det er altså Orange Colored Sky, som er lavet om. Og den, jeg har faktisk. Så du har haft den i hovedet altid i virkeligheden? Ja, det vil sige, den er altid. Og den, så har jeg ikke sunget den i mange, mange, mange år. Nej. Og så har den ligget, og så tænker jeg bare, ej, jeg bliver simpelthen nødt til at synge den her Orange Colored Sky. Så det var et af dine bidrag til hatten, da I skulle smide melodien. Lige præcis, ikke? Ja. Som ligger helt tilbage fra, jeg var 7 år. Du har talt om de der Oksbøl før, og jeg fandt ud af, at de har faktisk været med i det danske Melodi Grand Prix.
Ja. I midten af 60'erne. Ja. Midten over. Ej, og så god. Var der noget andet, ja. Noget, de også var kendt med. Nu kan jeg bare huske, hvad det var. Spillede var de ikke en, også med... Der var en eller anden helt specielt, hvor jeg sagde, det er sgu sjovt, de har lavet det. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg synes, de spillede der med Svend Asmus. Det gjorde de, ja. Ja, det var nok det. De havde en trio der med noget, ja. Ja, ja. Men nu får vi den altså med følgende musikere. Ja. Jeg kan måske lige fortælle, at netop har du sagt det en gang. Men ja. Det er Jesper Poulsen på bas. Esben Laub fra Lillenskjold på trommer, og så Ether Gunnarsson fra Metroforte på piano, og Benjamin på sax. Yes. Og det var Orange Colored Sky. Out of the orange colored sky, flash, bam, Alakazam, wonderful you came by. I was humming a tune, drinking in sunshine, when out of that orange colored view, wham, bam, Alakazam, I got a look at you. One look and I yell timber, watch out for flying glass. Cause the ceiling fell in and the bottom fell out of my instrument when I started to shout, I've been hit. This is it, this is it. I was walking along, minding my business, when love came and hit me in the eye. Flash, bam, Alakazam. Orange colored sky. Udgangen her. Det må man sige. Og det er altid, de der ting, der bliver sagt til sidst i nummeret, det er jo altid lidt forskelligt, hvad yeah. det falder ind af mærkelige ting. Mm.
Og så er det altid sjovt, når man er to, og den ene skal overraske en med at sige noget andet, eller gøre noget. Ja. Sige noget nyt, sjovt, eller et eller andet, ikke? Victor Borge, han kunne også sådan midt i et flot nummer, flot klassisk nummer, pludselig sige til publikum, vi fik Anne Stegård. Altså, så og åbnede sovs. Han lige en helt ny, helt nyt dør, åbnede han, ikke? Ja. And I don't like dog. Ja, men her var det altså Orange Colored Sky. Ja. Og vi har lige siddet og kigget på, hvem der egentlig havde det første hit med den. Ja. Og det var Nat King Cole i 1950. Det var igen Nat King Cole, altså. Han har været foregangsmand for mange hits, ikke? Ja, i hvert fald. Hvis du får ud af, det er så et lille kuriosum, han har en lillebror, som nu er et par 90, så har lige udsendt den fedeste bluesplade, simpelthen, som jeg tror, det er. Ej, hvor vildt. Og han sidder og synger sådan en rigtig gammel mands blues. Ja. Ikke? Altså, han var ikke særlig kendt, vel? Nej. Men han spiller altså endnu. Han bor et eller andet sted i USA. Og så kom den der og tænkte, at den skal jeg da have. På 90 år? Ja. Ej, det er flot. Så, ja. Han kan altså. Så der er noget at... Der er stadigvæk der noget Cole. Der er noget Cole. Ja, der er noget Cole. Ja. Og så, så har I så samlet det her og skal nu... I har været ude og skal ud og sådan noget. Ja. Og næste gang, så gælder det så Sinatra. Ja, ja. Altså, har du set et forhold til Frank Sinatra? Jamen altså, hvem elsker ikke Frank Sinatra? Altså, han må jo være den ultimative crooner. Og med en stemme, som ingen har kunne gøre efter nogensinde. Har du oplevet ham live? Det har jeg ikke. Nej. Det er du. Ja. Det er røv. Men der var nu ikke særlig god. Men det var han ikke. Nej, okay, der var han gammel, ja. Men så har man da været der. Og du er også så ung, jo, så han må have været virkelig gammel. Det var han også. Ja. Men har jeg faktisk ikke, men altså, der er også nogle af de tidlige plader, han har lavet, som hvor det er helt magisk. Og jeg kan godt lide det, når det bliver romantisk også, når der kommer det at stryge, og det er lige mig. Altså, Han lavede en 3-4 album om året. Ja, fantastisk. Og store produktioner. Ja, ret vildt. Ja. Men der har jo bare været noget at tage af. Altså, det har været det nemmeste på en eller anden måde. Da Benjamin sagde, at vi skal lave en tribute til Frank Sinatra, det skal vi simpelthen. Nu fylder han 100 år. Og så tænker jeg bare, okay, hold op. Og så gik jeg jo bare igennem hele kataloget af, hvad han har spillet og sunget. Og så kunne jeg bare sige, okay, det nummer, det kender jeg, det nummer, det nummer, det nummer, og så videre, så videre. Så hvad hedder det, hold det op. Altså, der er noget at tage af, i hvert fald. Ja, ja, Sinatra kan man altid plukke noget fra. Ja. Jeg tænkte bare på, bare lige en lille sekvens af noget Sinatra her. Det er det. For jeg tænkte, noget Sinatra skal der på, når det nu handler om Frank. Ja. Skal det enten være noget meget smukt, eller skal det være noget, hvor han er sådan helt oppe under bardunerne? Og så har jeg altså valgt noget live her fra 1974 i Carnegie Hall, hvor han har fået et par appelsinvand. Altså. Og det kniber lidt med at fremføre I Get a Kick Out of You. Okay. Men jeg synes lige, vi skal have en lille bid af den. Hvad siger du til det? Jamen, skal vi tage den? Kom med den. Han kommer meget godt fra start, men så kniber det lidt. Nu kommer han her. My story is much too sad to be told, about practically everything leaves me totally cold. The only exception I know is the case when I'm out on a quiet spree, fighting vainly the old ennui. Then I suddenly turn and see your fabulous face. I get no kick from champagne, mere alcohol, it doesn't move me at all. So tell me, why should it be true that I get a kick out of you? Some like the cocaine from Spain, I'm sure that if
I took even one sniff, 'twould bore me terrifically too. I do get a kick out of you. I get a kick every time I see you standing there before me. I get a kick, though it's clear to see that you obviously do not adore me. Some fly in a plane. I'm sure that if, where the hell am I? So high and as high and terrifically too. Yet I get a kick out of you. I get a kick. Ja, det var en koncert, hvor han ikke var helt, men det er jo også sjovt, det er jo fint, ja. At publikum elsker det jo. Ja, fuldstændig. Jamen, ja. Altså, det er det der, det er jo ret fantastisk, ja, når det sker, ja. Fordi det viser jo bare, at han er totalt human. Og han er menneske, og ja, vi skal alle sammen fejle, og at han, where the hell am I? Jo, det er også, når man har sunget den så mange gange, så til sidst, så kan du sgu ikke huske, hvor du synger, vel? Det, er jo, det kender det, du sikkert udmærket. Det er farligt, ikke? Ja. At man står og lidt og sover i sin egen sang, altså, fordi det kommer bare sådan ud. Og man kan sige, det er også Og nogle gange tænker man også, har vi spillet den? Jo, lige præcis. Ja. Eller var det i går? Nej. Har vi lavet den? Ja, lige præcis. Var jeg det, vil det værs, eller vil det værs? Ja. En ting, vi skal have mere fra CD'en, det er også en sød duet. For vi skal jo lige feature Marie Carmen Koppel. Var det ikke sådan, det var? Jo. Ikke den, vi skal næste passe, ikke? Jo, altså der var lige lidt smile, det kunne vi godt tage. Den synger jeg jo alene dog. Ja. Men skal vi lige tage lidt af smile også? Vi tager bare lidt af det. Ja, det synes jeg. Ja. Det er et godt nummer, jo. Lige sådan lige en lille... Vi tager lige en smule. Ja, og så når lige så snart at Benjamin kommer og spiller solo, så går vi ud. Ja, ikke? Så her kommer så smile. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light of your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile.
så fik vi Smile fra moderne tider. Ja. Og ved du, hvem der havde det første hit med den? Det er vores yndlingsheld i aften. Det er Nat King Cole. Det var Nat King Cole. Simpelthen. Ja. Simpelthen. Ja. Det er jo... Så I må sende en tanke til ham lillebroren, der sidder og spiller blues der på ja. En eller anden beskidt bar over i Detroit, eller lige hvor det præcis. Nu er. Ja. Jamen, han kunne jo også bare synge nogle melodier, eller han kunne bare synge melodierne, så de var helt fantastiske. Det må man jo give ham, for det er jo ikke ham, der har skrevet den. Og så havde han jo en forfærdelig... Han blev udsat for den frygteligste racisme, ved du godt det? Nej, jeg vidste ikke. Jo, da han endelig begyndte sådan rigtigt at tjene mange penge, så købte han et rigtig godt hus til sine børn og sig selv, og han blev stenet ud af kvarteret, simpelthen. De smed sten ind af vinduerne. Okay, det var han lige var lidt for højt på strå der. Ja. Det gjorde man ikke dengang. Ikke når man var sort. Nej, skulle man blive dernede, hvor man hørte til. I hvert fald. Ja. Så det var ikke så godt. Nej. Men det var så endnu et udspil fra denne fra den nye plade her, Jazz Gala, som jo altså kan fås nu ude omkring, og eller man kan gå ud, og det skal man helst gøre, gå ud og høre det. Hvor skal I spille næste gang? Vi starter i Danmarks Radio inde i studie, det må hedde studie 2, eller et eller andet der omkring, eller 3, eller sådan noget. Men i hvert fald skal vi spille en koncert derinde i der byen. Det er Vestoren, ikke? Det er derinde med de der træffe i. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og der starter vi jeg tror det er den 17. september. Ja. Og så kommer vi også, vi kommer rundt i landet. Også her i Sjælland er det i Viften i Rødovre i hvert fald. Og ja. Der kan være, at du kom, måske. Ja, det kan godt være. Og så kommer vi rundt i landet, men der kommer sådan en tur og ting. Sådan en, forhåbentlig, så er det jo pladselskabet her, Cowbell, som skal, ud og sige, og sætte nogle jobs op derude. Vi kommer og spiller. Ja, præcis. Jo, men så er der jo så holdt den så i live et stykke tid jo. Ja. Og det er jo godt, men ellers har du vel også lidt, du rejser meget, ikke? Og synger ud omkring, har jeg jo dæst mig til. Jo, altså... I fjerne lande. Lidt rundt i fjerne lande. Jo, jeg satte en koncert op ude i Dubai, som var faktisk meget spændende. Hvad var det egentlig, du havde med der som bassist? Det var også Thomas Fonnesbæk. Skal vi ikke ringe og høre, om han gider komme i aften? Selvfølgelig skal vi det. Ja, vi får lige en til at ringe, fordi jeg synes, han skulle komme. Det kunne da være sjovt. Det kunne være så godt. Ja, det kunne være godt, ikke? Ja. Så, men Thomas var med, Thomas Fonnesbæk. Og så var det faktisk lidt Signe E. Og Mark Lind og Søren Sko. Okay. Fordi det blev til Montels Jazzgala, fordi at Benjamin han havde lige pludselig så skete der alt muligt, han fik for travlt og skilt alt muligt, og han skulle alle mulige steder ind og spille. Og så endte med, at det var mig, der stod der med et helt nyt jazzgala-hold, og så blev til Montels Jazzgala. Der blev jeg så kapelmester lige pludselig der. Ja, selvfølgelig. Med hjælp fra Fonnesbæk selvfølgelig. Jamen, hvem er det så, I spiller for sådan et sted? Altså, hvordan bliver det så... Hvad er det så for et arrangement? Ja, men det var en festival, der hed Blended Festival, som vi spillede opvarmning for Cool and the Gang. Nå! Altså, ret sindssygt. Det var en kæmpe scene en festival, hvor... Josh Stone har spillet der, og Elvis Costello har spillet der, og så masse nye navne. Nogle der hedder Robin and Thicke, og altså nogle nye forskellige ting, verdensnavne, kan man sige. Ikke? Ja. Så, men jeg er sådan, jeg kan godt lide at sætte noget op og på kryds og tværs, og synes, det er sjovt. Og så bliver det et projekt for mig, ikke? Men det var sjovt, og vi fik virkelig royal treatment. Det var ret sjovt. Så det var rigtig sjovt, og Signe E. der, det var helt, hun var i Los Angeles og nåede ikke flyveren, og vi ventede på hende der og begyndte at få lidt stress, fordi vi skulle øve op på hotellet, og sådan lidt på jazzmanér på mange måder. Mm. Men vi gjorde det, og det gik godt, og det var jo en festival, så folk var der jo ligesom. Ja. Så, og så også selvfølgelig for at blive genbuget til næste år, går ud fra, ikke? Det håber jeg på en eller anden måde, at det kunne være dejligt. Ja, der er et tricket jo at få en af de der arrangører med op og søge et nummer jo. Nå, okay. Nå, ja, den har jeg ikke set. Det bruger man ud i jazzklubberne jo. Ja. Nå, så skal arrangøren lige, og han spiller lige sådan lidt guitar, du ved. Og han, kan du lige med op og give et nummer, ikke? Og så står han jo deroppe, og så klapper folk, ikke? Og så siger man, skal vi spille igen til næste år? Ja, ikke? Okay. Så er den fikset, ikke? Og nogle gange har han en søn, som er sådan lidt, lidt rock'n'roll, ikke? Ja. Og så skal han også lige op og synge et lille nummer, ikke? Og så bliver faren blød, fordi det er ham, der står for arrangementet. Okay, det er sådan, man gør. Ej, den der må jeg prøve. Det kører på
skal prøve nu. Nu ringede telefonen før. Jeg kan, det kan være vores, ja. Vores næste gæst, men jeg synes, vi skal se, om måske der er et eller andet. Man ved jo aldrig, om man har punkteret, om man står og skifter hjul eller hvad. Ja. Fordi det er jo Thomas Fonsbæk. Det var jo aftalt, han skulle komme. Ja. Og han kommer lige om lidt. Ja. Men vi skal have en duet med dig og Marie. Ja. Karmen Kroppel. Og vi kører en gammel god Route 66. Ja. Som kunne være egentlig meget skønt at tage en tur på et tidspunkt. Har du været på Route 66? Nej, det har jeg ikke. Nå. Men det kunne være skønt. Ja. Fordi det lyder fandme dejligt. Skal vi så ikke høre den? Det gør vi. Den kommer her. Ja. Mighty pretty. You see Amarillo,
Rigtig god stemning, fordi nu har vi fået en gæst mere på, og det er jo, ja, det er jo din musik, skal vi tale om lidt, men den er ved at downloade fra Storyville, fordi ja, pladen er jo ikke, hvis det ikke engang er kommet fysisk endnu, det er vist lige om et par dage, tror jeg. Den findes i hvert fald ikke sådan på den måde tilgængelig, tilgængelig ja, i butikkerne. Nej, hvad gør efterhånden det? Ja, ja. Godt spørgsmål. Ja. Men du kender Maria, I har jo spillet sammen, og det var måske sjovt lige at få den ordentligt. Absolut. Jeg har også hørt, ja. Ja, jeg har også hørt jer spille sammen, jo. Det var oppe i Helsingør, hvor jeg var med sammen med Thomas Clausen, ikke? Ja. Jo. Ja. Hvor var det hen? Var det oppe? Det var i forbindelse med, ja. Det var Helsingør Jazz Festival, ja, på et tidspunkt. Nede i en kælder der med et meget helt nyt anlæg. Ja, ja. Det var kælderjobbet. Lige præcis med Louise. Og, ja, lige præcis. Der er nogle fine Pemme optagelser derfra. Dem tog det, jeg lavede til dig. Ja. Jamen, tak. Og lige har mixet det lidt. Ja. Men ja, I kender hinanden, og I har også været ude langt. Jeg har lige været i Dubai. Ja, det fik vi lige rundt. En legendarisk tur. Ja. Så det kunne man sige. Det var rigtig skægt. Og det var en stor oplevelse. Det var i golfbiler og sådan noget. Ja, men det og var. Jamen, jeg har ikke været i Dubai før. Men altså, det er jo, man flyver ud til en ørken, og så er der pludselig en by. Og, og så havde de også lavet den her festival, og Maria kendte nogen, og det ene med det andet, og pludselig så lykkedes det. Og nu har Maria nok fortalt lidt. Ja, jeg har fortalt, at det var Benjamin Koppels jazzgaller, som endte med Montez jazzgaller. Ja. Fordi du blandt andet sagde, den tager du sgu da selv. Ja, ja. Kom nu. Ja, kom nu. Okay. Det er sgu da sjovt. Vi skal da ud og flyve. Ja, selvfølgelig skal vi det. Vi skal ud og synge en flyver. Ja, jamen, det var lidt skægt. Ja, ja, det var faktisk meget skægt. Og det gik jo også godt. Altså, vi klarede den, og Signe E., hun kom. Alle kom frem til sidst. På et tidspunkt, ikke? Jo. Der var lige lidt gyser og lidt panik der. Men altså, sådan er det jo. Det står jo ikke i lærebøgerne på konservatoriet. Nej. Der står ikke noget om aflyste flyafgange, eller forsinkelser, eller vulkanudbrud, eller terror, eller noget som helst. Nej. Men der gælder jo noget, der hedder force majeure. Ikke? Altså, hvis der er problemer, ikke? Jeg var lige ved at stoppe det. Altså, det var jo lidt sjovt, for vi skulle jo spille, lave en lille vent op i flyet. Det var ligesom den deal, der var med Turkish Airways. Ja, det læste jeg, du skrev noget om inde på Facebook i hvert fald. Ja. Og det var lidt specielt. Det er jo mange år siden, man har gjort det. Men altså bare i dag at få en kontrabas op i en flymaskine, det kræver altså mere end almindelige overtagelsesevner. Det må man sige. Så det lykkes. Det lykkes at få. Maria, vi skal jo lige runde den her plade af, fordi der er et sidste nummer. I øvrigt skal jeg lige vise dig noget, fordi du har jo lavet mange plader og sådan noget. Ja, nu kommer du frem til den. Jeg har fundet den her, og nu får vi den ikke spillet i aften, men den er sjov. Hvad er det for noget? Helsingør fra Afrika. Ja, er det rigtigt? Du ved jo godt, at Thomas og jeg, vi begge to kommer fra Helsingør. Jeg har vundet Helsingør Musikpris. Og det er Thomas også. Vi har begge to fået den store ære. Ja, det har vi faktisk. Og vi er simpelthen vokset op der. Så det er egentlig meget sjovt, at vi så senere hen kommer til at spille sådan. Det er ikke tilfældigt. Spil. Nej, der må være en sti eller noget. Jamen, det er bare, sådan er det bare. En jazz-sti. Ja. Det er jo fantastisk, det her, var. Ja. Giv dem, hvad du kan give. Ja. For at spille danse med. Den er sjov. Ja, du må helst ikke spille den. Jeg ved ikke engang, hvor jeg har den fra, men jeg tror, jeg har købt den på et eller andet. Var du også med, Maria, op i det der? Der var sådan noget oppe i centeret, sådan noget centerkonkurrence. Jeg kan huske en gang, jeg stod og spillede det op. Nej, der var jeg ikke med der. Det er mange år siden. Jamen, det var faktisk en, der hed Hans Henrik Egestorp og Morten Remer, der havde. Ja. Jeg kan fortælle, at grunden til, at jeg skulle nok, vi tager lige nok et lille bitte break, for jeg ved, at jeg kan se, at det er Daimi, der har ringet på min telefon. Så måske har hun ude at skifte hjul. Jeg ved det ikke, men hun kommer jo sammen med Ben Hostrup her klokken. Ja, om en halv times tid.
Nå, men nu skal vi have et sidste nummer fra denne her. Ja. Så synes jeg faktisk, at vi skal tage det sidste nummer med Søren Sko. Fordi jeg synes faktisk, at denne her, den er meget fed. Det er On a Long and Lonely Night, som er... Det er Christian. ...i et rask tempo. Hej dig, Amy. Nå, det er dig, Amy. Nå, så skal I bare trykke på knappen dernede. Der står Radio Jazz Kontor. Nå, ved du hvad? Ja, det var det godt. Amy, jeg kommer ned og lukker op nu. Live. Og så... Ja, det er godt. Hej dig. Hvorhen jo, er du? Jeg kommer ned og lukker op. Ja, ja så ved ja. Jeg i hvert fald, at vores næste gæster også er ankommet. Men inden da, så skal vi høre din musik, Thomas. Ja. Og jeg skal sige tusind tak til dig, ja, Maria, fordi du var med os i aften. Jamen, det var så hyggeligt. Og det er jeg så glad for. Ja, og tak fordi du inviterer ind for. Ja. Så nu får vi altså Søren Sko store hit her, med dengang det hed Sko Torp. Ja. On a long, lonely night. Simpelthen. Held og lykke med det derude. Tak skal du have. Kom godt hjem. See you. Ja. Maria Montel var det her, mine damer og herrer. Og efterfølgende coming up her, Thomas Fonsbæk. Og efter det, Daimi og Ben Hostrup. Men først, On a Long Lonely Night. Hvis I kender den, så vil I gerne søge med. Wondering how you could go, just gonna let me be.